Du spurgte mig, hvad jeg godt kan lide ved Bali. Og hvorfor jeg rejser der. Altså, jeg rejste gennem 25 år nu. Jeg kom derned, eller her mere måske. Jeg kom ned vinteren 90-91 sammen med Maria, min første kone, og min søn Karl. Og så siden har jeg rejst der frem og tilbage i et par gange om året, hvis jeg kunne komme til det. Og det, der var ved Bali, det var at komme derned første gang, det var ligesom at lande i sin egen barndomsverden. Som barn, da jeg var tvilling, var jeg tvilling. Det er jeg stadigvæk. Jeg har en dejlig tvillingssøster. Og tvillinger, de lever i deres egen drømmeverden. Vi har vores usynlige venner. Og det var dem, jeg fandt igen første gang, jeg kom til Bali. Og de har været der lige siden. Det vil sige, at som min gamle ven Jørgen Nassen sagde engang, det er aldrig for sent at få en lykkelig barndom. Og det er rigtigt. Så jeg genfundet min barndoms fantasiverden på Bali, hvor man ikke på samme måde som her skelner mellem fantasien og drømmenes verden, og den såkaldte virkelige verden, hvad den så end måtte være. Det tror jeg, det er grunden til, at jeg finder mig utrolig godt tilpas. Dernede. Fordi jeg finder også en særlig ro i de omgivelser, jeg bor i. Og så, men i virkeligheden, så laver jeg stort set det samme der, som jeg gør herhjemme. Det maler og tegner og laver skulpturer. Så jeg er virkelig bare sådan en unge, der aldrig holdt op med at tegne. Og dernede, der kan man gøre det. Og så har jeg fået gode venner lige fra starten. Jeg kom der hos Mariale Garuda, træskæren, som har udviklet hele landsbyen Pakodui, hvor jeg bor. Sammen med hos hans søn, Gamma King. Og jeg har mange gode venner. Vi laver projekter. Vi arbejder med cross-culture-projekter. Det vil sige, at vi forsøger at forene vores forskellige kulturer. Og vi arbejder lige nu med ritualet. Kunsten som et ritual, og ritualet som kunst. Fordi man offrer hele tiden dernede. Man er dejlig overtroisk og tror, at man kan påvirke virkeligheden og begivenhederne ved hjælp af ofringer. Så den må jeg ofre på, det er ved at male. Og nu er jeg i gang med at male 100 views of Gunung Agung vulkanen, som jeg er dybt fascineret af. Og det har jeg et gang med nu her. Jeg startede det på Bali og fortsætter det her. Og på samme måde, så tager jeg bederne med til startup her, tager dem til Bali, fortsætter på Bali, tager dem tilbage til Danmark. Og man kan sige, at det er i den det er den verden mellem vores vestlige såkaldte civiliserede verden og deres mytologiske verden, kan man sige, at vi mødes, og så er det selve rejsen, som berører mig. Jeg elsker at rejse.